Det må sgu op til. Den laver. Den passer lige meget helt rundt og sprøjter. Nå, der er med som også opkørende. Du får til 25 kroner, så var du ikke på vej. Du missede den, og så var der en sker der. Ej, det synes du går ikke på 2 kroner. Nu sad jeg oppe på mit kontor, og jeg vidste alt, hvad I lavede, da jeg kom ind. Det fortæller dig vel nok, at vi har kamera overalt for. Vi har ikke lavet noget inde i centret, jo. Ja, det vil have rygning med leg med rundellen og så videre. Det synes jeg måske, jeg tror bare, det er det, Du bliver bare nakket med det samme, når du gjorde ikke noget. Ja, der var 2 uger. Jeg gjorde ikke noget. Jeg kan ikke tage hensyn til de andre. Nej, seriøst, jeg har taget noget. Kun seriøst, det var den, der tænkte. Hvorfor skulle du have tænkt det? Det er jo kun af omkring,